Jeg skal tegne de her to bordskåner, som har form som... Jeg skal tegne den her figur, og den skal forestille to bordskåner. Den ene er blå, og den anden er rød, ligger lige i midten. Og det hvide her, det skal... ja, det er et hul. Formen på de her er en ligesidet trekant. Og jeg kan se, at siden på den store trekant skal være 12. Jeg vil benytte programmet GeoGebra til at konstruere en tegning af de her bordskåner. Og det første jeg gør, det er, at jeg klikker på den funktion, der hedder linjestykke med en given længde. Så indsætter jeg et punkt, og så spørger programmet, hvor længden skal være. Den skal være 12. Så får jeg mit linjestykke her, som er præcis 12. Og det kan jeg tjekke ved at trykke på den funktion, der hedder længde. Så klikker jeg på min linje. Bum, den er så 12. Når det er, at jeg har min ligesidet trekant, så er den defineret som en regulær polygon. Det betyder, at alle dens vinkler er lige store, og alle siderne er lige lange. Så jeg benytter simpelthen min første linje til at konstruere min trekant med. Den skal have 3 punkter. Så har vi den der. Når jeg nu skal konstruere en trekant, som lægger sig i midten her, så vælger jeg at starte med at lægge vinkelhalveringslinjerne for de her vinkler, som jeg har i min trekant. Og grunden til at gøre det er, at jeg vil være sikker på, at min trekant, som skal ligge her i midten, at dens hjørner ligger lige på linje med den yderste trekantshjørne. Så vælger jeg funktionen, der hedder punkt på objekt. Så jeg klikker på den her linje, fordi jeg vil gerne have et punkt der, som jeg kan flytte. Ud fra dette punkt tegner jeg en parallel linje. Punktet og linjen. Punkten og linjen der. Og så går jeg ind, og så skal jeg have et nyt punkt, som skal ligge sig lige der i skæringspunktet. Og ud fra dette punkt tegner jeg så den sidste parallelle linje. Nu kan jeg flytte på min trekant, uden at formen ændrer sig. Jeg klikker lige på polygon her og tegner så min trekant. Den farver jeg lige rød. Punktet. Der. Jeg vil gerne give den en farve, den bliver rød. Så har jeg tegnet de her to trekanter. Og så mangler jeg kun en til. Nu er det her, den røde trekant, det er så mit hul fra den forrige tegning. For at være helt sikker på, at min yderste bordskåner og min inderste bordskåner har den samme bredde, så vælger jeg den her funktion, der hedder midtpunkt eller centrum. Jeg vil gerne have et punkt, der lægger sig på den her linje, som er lige midt imellem de her to punkter. Det får jeg der. Og så gør jeg simpelthen på samme måde som før. Jeg klikker på mit punkt og min linje. Til. Og tegner et nyt punkt der. Og laver den sidste parallelle linje der. Og så tegner jeg lige den op også for en god ordens skyld. Jeg tydeliggør det hele. Bum. Den kunne også godt få en anden farve. Den bliver gul.
Nu slukker jeg lige for alle de her streger, de kunne godt forvirre lidt. Sådan. Og nu kan I se, at når jeg trækker i mit punkt her, så har jeg konstrueret 2 bordskåner og et stykke orange luft, som kan flytte sig, uden at proportionerne eller deres indbyrdes forhold til hinanden ændres. Og det jeg faktisk skulle med opgaven var også at vise, at bredden kan ændres. Så den tegner jeg lige ind her. Jeg tager mit værktøj, der hedder en vinkelret linje. Så jeg vil gerne have en linje, der lægger sig her. Der og et punkt der. Så slukker jeg for den der linje. Der. Så indtegner jeg 2 bredder. Og sætter en længde på dem. De er begge to 1,37. Flytter den lige her. Og når jeg så trækker i punktet D, så kan jeg se, at bredderne kan varieres, men at de er præcis de samme. Slut.